vores dejlige klasse. Vi har mødt en masse udfordringer sammen. Men det har aldrig stoppet os for at have en rigtig god kemi i samfundet. Vi tog vores første skridt som nation, da vi rejste til det forbudte land i Hawaii. Det var jo en samling af en masse folkefærd. Jeg vil gerne snakke. I skal også lige tage lidt højere. Det var en samling af en masse folkefærd. Specielt dig, Asti. Du var bare se der. Der var faktisk islændere med på den tur. Der var franskmænd med. Det var der også. Der var bosnier. Der var tyskere. Der var så tamiler også. Der er helven. Der var koreanere. Så er det alt. Så var der skøtter. Så var der ikke mindst danskere. Så er det Det var jo en god tur, vi havde. Hold da. Det var en hård kamp, og vi mistede nogle mænd, og det er selvfølgelig derfor, vi er 23 i dag, i stedet for 30 år. Skal vi nævne dem? Nej, skal vi nævne de faldende? Det er... Nej. Men vi var stadig i uvidshed omkring folk i truppen. Så vi vil gerne lære hinanden bedre at kende. Og derfor udforskede vi lidt truppen. Og der kendte vi jo vores allesammen snapper. King Larsen. Vi var meget snakke om, vi havde sgu aldrig set hende, at snappe så godt. Og så godt, at han aldrig blev opdaget. Heller ikke timen. Nej, det er vildt. Så vi vil gerne tillade os at kalde ham for et slappesgeni. Du må gerne klare her. Og vi blev også ret hurtigt klar over, i alle hans timer, at den franske ordbog, hun var landet. Men nationen har altid haft et fast perspektiv på alt, og det kan vi takke vores dejlige koreaner for, hvis vi står sådan lidt en. Der er ingen, der forstår. Jeg forstår det godt. Jeg forstår det. Nå. Så har vi selvfølgelig også i klassen et musikalsk talent. Nå. Det er jo ikke løgn. Han sidder der. Og der til siden, der har vi jo en lille bil. Og Simon, Lotte optræder, når hans flotte bane. Og det synes jeg så lige, vi skal se et klip af. Ja, prøv det nu. Mia, vil du dukke dig lidt? Så nej, det er fint, sådan der. Runde, hvorfor har du ikke protesteret på det der? Jeg synes, du gør det meget godt. Nej, det synes jeg ikke. Få hænderne med. Jeg går ikke med til det her. Jeg kan ikke stå ind på det der. Stjernen om selv her. Nej, det er
Skal vi ikke alle sammen synge med på omkvædet? Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never want you to say I want it that way. Vil du lige sige? Jeg synes, vi skal stoppe nu, drenge. Er det ikke også med, at man kan vi ikke klappe? Man kan jo ikke høre, det er vores eget, eller anonymt svar på Gustav. Ja, 100%. Men i min klasse, der var også et problem, og det vil der altid være, og det er umuligt at undgå. Og derfor har vi sådan udvalgt en crime writer, kan man sige. Og Det er ikke godt, det her. det er en, der bryder lovene, normerne inden for en religion. Det synes vi sgu ikke særlig godt. Det er vi lidt imod. Det er ikke godt. Men det er ikke nok med det, så har personen også brudt lovene inden for... Det er ikke mig, det der. Det er ikke mig. 100% på det ikke er mig. Det er det. Det er dig. Det er ikke mig. Det var dig. Nej. Hold jeres kæft, det er ikke mig. Men hun har også brudt reglerne på cyberspace. Net. Og det er jo hendes banebrydende hashtag. HM. Nå. Vi er personligt meget skuffet over. Ja, vi synes ikke, det er i orden. Alle hader Martin. Og vi nævner selvfølgelig ikke navnet på den person. Men I kan nok gøre noget det. Men Nej, jeg kan næsten ikke engang se det. det er også vigtigt at pointere vores rigtig fantastiske kønsopdeling i klassen. Vi synes, at det er så vildt, at vi er så gode til at dele os mellem hinanden. Det er samarbejde på tværs af køn. Ja. Men det er endnu ikke bevidst om, at alle har den fantastiske holdning til det. Så derfor vil det blive diskuteret efter jul, hvor alle klarer det. Men vi har også haft en spion her i klassen. Hun går under kodenavnet ALB. Hun blev udsendt til den endnu ukendte klasse XS. Jeg er ikke sikker, om der er kommet nye oplysninger om klassen, men vi ved, at der stadigvæk er fingre i kagen. Ej, hvor er det fedt. Nu er vi jo i kærlighedens hjørne. Synes vi selv, når vi har nævnt lidt om mad. Og så har vi jo vores højt elskede Asti. Som vi alle sammen ved, hun har en svaghed for bukser. Eller ved godt, hvem det er, bare roligt. Du skal huske at nævne vores weekend og vores fest. Hvor vi så har vores eget lille festdyr.
Nej, ikke kom. Undskyld, Mathilde. Prøv at se lejet fest, party, hygge, tøs. Prøv at se, der er en helvede. Ja, faktisk. Jeg tror, vi kan sidde lørdag aften og sidde og grine over helvede. En masse videoer, der bliver postet på. Ja! Der er for eksempel en morgen, der synger i en bil. Jeg kan ikke huske, hvad sangen er, men hun synger. Men vi finder da lejligheden til at vise en video. Ej, det bliver godt det her. De 3 sidste tal er de vigtigste så siger du, så har jeg ligesom røbet min yndlingshængning. Yndlingshemmelighed i hele verden. Er det faktisk? Er du sikker, jeg har nogen, der er værre? Jeg har nogen, Alle der bare gå ind og sige happy. Aldrig har man set det. Skal vi lige bede om ro? Nej. Men vi har ikke rigtig lyst til det, faktisk. Til ingen tale. Det var en hyggelig tale. Det var en sjov tale. Vi vil faktisk gerne skåle med jer her til sidst. Og vi gerne vil skåle for fællesskabet og alle de klasse skoletider. Og vi har selvfølgelig vores egen noget. Ja. Meget bundet. Mathias. Og det er hvor vi siger, som til nytår, som dronningen plejer at sige. Nu tænker vi, nu skal der. Så siger vi selvfølgelig bare. Er klar? Det var anden